På min terrasse, der skal der være krydderurter ved siden af grillen. Gode krydderurter, det kræver noget at leve af. Så som jeg har sagt så mange gange før, fife det er en langtidsvirkende gødning, som holder hele sommeren. Den blander vi i. Nu kender jeg mængden, så jeg drysser lige her, og så blander jeg det her sammen. Sådan. Og så stopper vi det i vores krukker, så skal vi kun nøjes med at vande. I krukkerne der har vi et potteskår her over vores huller hernede, sådan at lægeren ikke rammer igennem. Så vi kommer lige lidt lægger i hver pot ham. Sådan. Så er der sikret et ordentligt dræn, sådan at de heller ikke bliver overvandet. Der er nogle gode rødder på sådan en. Dem får vi her i. Sådan. Og ved at de står ved siden af grillen, så får man jo brugt sine krydderurter meget mere, end hvis man skal ud og rende. Og derfor så er det jo en stor fordel at have dem til at være der. Og man kan ikke plante krukker til uden at svine. Og det er tilladt. Som vi nu kan se her, så får vi også skabt nogle niveauer. Vi har tre forskellige plantehøjder. Og når vi har tre forskellige plantehøjder, så har vi jo samtidig et visuelt flot udtryk. Sådan at det ser rigtig godt ud, når vi har vores planter på terrassen og omkring ved grillen. Og så fik vi plantet rosmarin, persille og laurbær. Og vi har jo et hav af krydderurter at vælge imellem. Så I skal være så velkommen på Korsbakkes Planteskole. Det er bare at komme i gang.